I denne film viser din forsyning 2 enkle tests, der kan afsløre, om din vand- og eller varmeinstallation er utæt. Er din installation utæt, skal du kontakte en autoriseret VVS-installatør hurtigst muligt. Først sikrer du dig, at opvaskemaskinen og vaskemaskinen ikke er i brug, og at alle vandhaner i huset er lukket. Nu bør du ikke forbruge noget vand. Så tjekker du vandmåleren. Tryk 2 gange, så måleren viser liter i timen. Hvis alle tal på måleren viser 0, så er systemet tæt. Hvis ikke alle tal viser 0, løber der stadig vand gennem rørene og typisk videre ud gennem en vandhane, bruser, toilet eller over i varmesystemet. Test 1 viser, at der er en utæthed eller et ukendt forbrug i drikkevandssystemet. Kontakt en autoriseret VVS-installatør hurtigst muligt. I næste test lukker du for hovedhanen, der sidder på samme rør som vandmåleren. Så tjekker du vandmåleren. Tryk 2 gange, så måleren viser liter i timen. Hvis alle tal på måleren viser 0, så er hovedhanen tæt. Hvis der fortsat kommer vand ud af den varme hane, er dit system utæt. Test 2 viser, at der er en fejl i brugsvandsveksleren eller varmvandsbeholderen, så der er adgang mellem drikkevand og fjernvarmevand. Kontakt en autoriseret VVS-installatør hurtigst muligt.